Mit navn er Christian Mødre Svensson. Jeg er uddannet på Det Fynske Kunstakademi. Jeg havde afgang i 2006. Jeg maler og lever til daglig at male. Bor og arbejder i København. Jeg har værksted på Carlsberg i København. Jeg tog hele turen til Viborg fra Østerbro i København på knallert. Og der havde jeg faktisk en plan om, inden jeg kørte fra København, at jeg efterhånden, som jeg kom frem, ville tage nogle billeder, og så inkludere de forskellige fotos, jeg har taget i løbet af knallertturen herover. Og det regnede selvfølgelig for Aarhus og til Viborg, så hvad kan man sige, den del af strækningen, der er det rene fotoerindring inde på lystavlen herinde i hovedet, at det foregår. Så jeg har nogle ting, jeg vil inkludere i billedet, men så heller ikke mere. Altså jeg vil ligesom tage det et skridt ad gangen og se, hvor det fører mig hen. Det har jeg bedst erfaring med. Jeg tror, det jeg godt kan lide med mine billeder, det er at lade folk drømme sig ind i dem. Altså det er sådan lidt en form for tankebobler eller drømmefanger, jeg arbejder omkring på nuværende tidspunkt. Så jeg tror, folk vil kunne komme til at se noget, der minder om et drømmeunivers. Selvfølgelig alt efter, hvilken type person man er, men det er meget, altså det er meget det her sådan drømmeunivers-agtige, jeg arbejder i. Jeg synes, det er et kanon fedt initiativ, og det er en fed måde at bruge på imellem landene, imellem kunstnere og borgerne og kunstnerne. Og altså det der med, at vi har mulighed for at stå ude og arbejde og lade beskuerne komme og se, hvordan en arbejdsproces den fungerer. Og det der med, at den kører over så mange dage, som den kører over, at folk kan komme og gå og se. Altså det der med, at der hele tiden sker et eller andet, det synes jeg er super fedt. Og det kunne der godt være meget mere af mange steder, men det er selvfølgelig også det, der gør det unikt, at det ikke er mange steder. Det er rigtig godt. Det er et stort plus.